Hvis vi kigger på nogle forskellige stjerner, for eksempel sådan en her, blå stjerne, det er højst sandsynligt en blå kæmpestjerne, hvor masserne måske er 50 eller 100 eller 200 gange vores egen stjernes eller af solens størrelse. Og den er blå, fordi et hvert varmt legeme udsender varmestråler. Et hvert varmt legeme udsender varmestråler, og jo varmere det er, jo længere overad mod det blå område kommer det. Hvis man kigger, så fandt jeg på et tidspunkt en rød stjerne. En her, for eksempel. Enten kan det være en meget kold stjerne, der ligger tæt på os. Det ved vi ikke. Det vil sige, at der er ikke så meget, der kan absorbere lyset. Eller det kan være en meget gammel stjerne, der har sin sidste del af livet. Eller bliver til en hvid dværg. Ja, bare spørg. Hvad hvis nu man her fra jorden med synspunkt og bare sådan kigger på himlen med det blotte øje, og man ser en stjerne, som skifter fra henholdsvis rød farve til blå? Hvad er det for en stjerne? Det kan være forskellige ting. Enten kan det være på grund af atmosfæren, variation af atmosfæren, men det kan også være det, man kalder en variabel stjerne.